Hej. Hej. Er du også træt af spanske broccoli, italienske tomater og polske kartofler? For det er vi. Derfor har vi stiftet Aarhus Økologiske Fødevarefællesskab, et fællesskab drevet af frivillige byboere, som elsker mad, og som synes, denne jord er værd at bevare. Med hjælp fra ligesindede lokale ildsjæle kan vi sammen købe lokalt producerede økologiske fødevarer, uden emballage og uden mellemmænd. Vores fællesskab er udelukkende drevet af medlemmernes frivillige arbejde. Du er ikke blot medlem, men du er medejer. Og medejerskab forpligter. Derfor bidrager hvert medlemskab med 3 timers månedlig arbejde i fællesskabet. Nu tænker du nok, det har jeg slet ikke tid til. Men bare rolig, det har vi allerede regnet på. Så hvis du vil have fat i nogle af de her, og har 2 af de her, så glæder vi os til at se dig i Aarhus Økologiske Fødevarefællesskab.